Jeg hedder Clara, og jeg har haft OCD i snart 5 år. Nu vil jeg så fortælle, hvordan det er at leve en hverdag med OCD. Det første, jeg tænker på om morgenen, er min sygdom. Jeg har det meget med gentagelser, og inden jeg står op af sengen, skal jeg trampe 4 gange i gulvet. Jeg har det også meget med bakterier, så derfor kan jeg vaske fingre op til 25 gange om dagen. Og når det er rigtig slemt, kan det også komme helt op på de 50. Ikke nok med at bare vaske fingre, jeg skal også gerne putte masser af sæbe på, som I måske også kan se. Derfor bliver mine hænder også meget let tørre. Nu skal jeg så til morgenmaden. Jeg bliver nødt til at stille det op helt fint, før jeg kan spise. Fordi mine tanker siger, at hvis jeg ikke gør det, vil maden være forgiftet, og jeg vil blive meget syg. Når jeg cykler i skole, tænker jeg ofte på, hvor mange tvangshandlinger og tvangstanker jeg vil have i løbet af dagen. Jeg vil helst gemme det for mine venner, så de ikke opdager det. Fortsættelse følger. Jeg er altså mor til Sofie her, og vi er i gang med at finde ud af, om hun har OCD. Fordi det startede først med noget angst, hvor hun havde nogle tanker og sådan noget, der gjorde alt muligt. Men vi ved ikke, om det er OCD, eller om det er tanker, der bare er der. Så det er vi ved at finde ud af. Altså det har påvirket vores hverdag rigtig meget, specielt fysisk og psykisk, og også rigtig meget følelsesmæssigt. Altså der er jo det der med, at hun har den der tanke konstant om i hovedet, at der sker et eller andet, hvis jeg for eksempel er nede i Brugsen eller nede efter posten, du ved, ikke mere væk end de der 20 minutter, 25 minutter. Det gør hende fuldstændig panisk op i hovedet, og det slår sådan en klik, hun tror, der er sket det værste. Det gør også, at hun ikke kan sove i sin egen seng om natten. Hun kan simpelthen ikke være væk fra nogen. Altså, det er ikke fordi, at det er så meget med moderinstinkt. Altså, det er også med andre mennesker. Hvis hun bare hen ved en legekammerat eller et eller andet. Hun kan simpelthen ikke. Og det påvirker mig rigtig meget at se mit barn ikke kan det. Altså, hun er jo 7 år. Det er rigtig tidskrævende, og altså, det tager rigtig hårdt på mig, også for Sofie, fordi hun kan jo godt se, at der er et eller andet galt, og altså, det tager også rigtig hårdt på mig, fordi at hun kan ikke gøre noget selv. Jeg kan ikke, altså, det er bare rigtig hårdt, men nu er det rigtig godt, at vi endelig får hjælp, og at der er nogen, der ved noget om det her, og vi ikke bare lader det ligge og prøver at se, om det bliver bedre, fordi at det er virkelig godt, at vi får hjælp. Og igen kommer gentagelserne, som I kan se. Det er igen 4 gange op og 4 gange ned. Og så 4 gange igen. Jeg har musik i ørerne for at få tankerne på noget andet, men det lykkes aldrig rigtigt. Når de andre sidder og snakker i klassen, bliver tankerne værre, og jeg bliver nødt til at løbe ud. Tankerne overtager min krop, og jeg bliver igen nødt til at vaske hænder. I frikvartererne går jeg meget alene, da jeg ikke rigtig kan holde ud at være sammen med nogle mennesker, fordi mine tanker nogle gange er så slemme. Hvis jeg for eksempel skal ned i kantinen for at købe mad, og skal sidde dernede, bliver jeg nødt til at sætte mig og stille mig op 4 gange, og jeg kan mærke, at folk kigger.
Fortsættelse følger. Nu vil der komme nogle små videoer, hvor vi har været rundt og spørge folk om det første ord, der popper op i deres hoved, når de hører ordet OCD. Christian Håkær. Vand. Orden. Angst. Gentagelser. Tvangshandlinger. Handicap. Unormale vaner. Rengøringsvand. M&M's. Min storebror. Elle for en. Organisation. Psykisk lidelse. Kontrollerende. Tvangstanker. Perfektionist. Når jeg kommer hjem fra skole, har mine tanker frit spil, og det bliver ofte meget værre. Og gentagelserne kommer igen. Når jeg sidder alene, kan tankerne få frit løb, og jeg kan næsten ikke holde det ud. Jeg har også meget svært ved at sove om aftenen, fordi mine tanker eksploderer. Altså, da det startede, så og de andre begyndte at finde ud af det, så var det utroligt svært at få en hverdag til at hænge sammen. Endnu sværere, end det havde været. Og de begyndte så småt at drille mig og mobbe mig med det. Og det var primært det med, at jeg hele tiden skulle vaske hænder. Men ja, det var svært. Der findes rigtig mange former for OCD, og nogle er værre end andre. Altså, det tidspunkt, hvor det var værst, det var helt klart der, hvor OCD'en virkelig trængte sig på, og jeg slet ikke kunne bevæge mig ud i byen, uden at være bange for, at folk de skulle kigge på mig, eller gøre noget ved mig, fordi jeg havde det så dårligt. Jeg har altid haft nogle tvangstanker, og da det så blev værre og værre til OCD, og jeg selv sådan fandt ud af det, så tænkte jeg, så fik jeg læst lidt på internettet, hvad man kunne gøre. Jeg fandt så en rigtig god psykolog, og hun har så hjulpet mig med utrolig mange hjælpetanker, som der hjulpet mig med at få min hverdag til at hænge sammen. Det var svært i starten, og jeg har virkelig kæmpet. Men de hjælpetanker, de hjælper mig virkelig. Altså, der kan være mange forskellige måder at få OCD på. Men altså, man får nogle tvangstanker, og så udvikler det sig til OCD, som der senere kan være rigtig svært at komme af med.